og vi starter nu. Hej, mit navn er Kim Jacobsen, og jeg vil godt have lov til at byde dig rigtig hjertelig velkommen til den her præsentation. Jeg ved ikke, hvordan du har det med internetmarketing eller multilevel marketing. Hvis du har det ligesom mig, så har du helt sikkert prøvet at være med i forskellige firmaer, hvor den traditionelle form for markedsføring altid har været, at man skal have fat i venner og bekendte og kollegaer, man skal vise dem et eller andet produkt eller en eller anden forretningsmulighed, og det har altid været op ad bakke. Altså for det første har man ikke så mange forskellige mennesker at tale til, og for det andet så bliver det en lille smule op ad bakke hele tiden at skal fat i de samme mennesker. Det har jeg naturligvis også mærket på min egen krop, og derfor har jeg udviklet en plan, som jeg gerne vil introducere dig for nu her, og som jeg vil præsentere for dig i et slideshow, der kommer til at køre her lige efter den her introduktion. Men det planen kort sagt går ud på, det er, at vi i stedet for at skal gå ud og tale med de mennesker, vi normalt taler med omkring sådan nogle forretningsmuligheder, så skal vi have fat i alle de folk, der på internettet har fortalt forskellige mennesker, at de søger efter en eller anden mulighed for at tjene nogle ekstra penge online. Og det er dem, vi skal have fat i. Dem skal vi have fat i, og vi skal præsentere dem for en forretningsmulighed, og vi skal gøre det fuldstændig automatiseret. Men ikke nok med det. Den her plan er en 3-trinsraket, og det betyder, at vi starter med at skyde nogle penge ind i forretningsmulighed nummer 1. Det er ikke særlig mange penge, vi taler om, men den første motor i planen vil gøre os i stand til at skabe noget kapital, uden at tale med nogle mennesker overhovedet. Det er en plan, og det er en platform, som vi selv udelukkende med vores egen arbejdsindsats, som for øvrigt ikke er ret meget, 5 minutter om dagen, der vil vi være i stand til at opbygge en startkapital via den første del af planen. Og den startkapital kan vi bruge til at føre videre ind i plan nummer 2, og endelig i plan nummer 3, og på den måde skabe en, skal vi sige, selvkørende markedsføringsmotor, som vil kunne komme til at generere os en fast månedlig indtægt. Så efter den her introduktion, så vil jeg gerne have lov til at starte slideshowet, og selvfølgelig sige tusind tak, fordi du har valgt at bruge din tid på at lytte med ind her. Det har jo altid været risikabelt at sætte alle sine penge på én hest. Så derfor vil jeg nu, som sagt, vise dig, hvordan du ved hjælp af en meget lille investering vil kunne sikre dig en fast månedlig indtægt fra 3 forskellige kilder. Jeg har lavet en plan, som kombinerer 3 forskellige platforme på internettet. De vil alle kunne skabe dig en tilbagevendende indtægt. Efter den her præsentation, så vil du vide, hvilke programmer jeg taler om, og hvordan du kombinerer dem, og hvordan de alle 3, som sagt, kan skabe dig en tilbagevendende månedlig indtægt. Det første, du skal forstå, er, at det at lave penge online i virkeligheden kun kræver 2 ting. Det første er at få rigtig mange mennesker til at se, hvad det er, du har at tilbyde. Med andre ord, din forretning. Og hvordan gør man så det, når vi taler om en online forretning? Man laver en online præsentation af sin forretning, og på internettet der kaldes det for en salgsside. Når folk så logger ind på din salgsside, så bliver de præsenteret for din forretning, og kan så vælge at blive en del af den, hvis de ønsker. Det vil sige, at det eneste du skal gøre, er at få rigtig mange mennesker til at se på din salgsside. Og hvordan får du så rigtig mange mennesker til at se på din salgsside? Du markedsfører den til de mennesker, som leder efter en mulighed for at tjene ekstra penge online. Og hvordan finder du så alle de her mennesker? Ja, det lyder simpelt, og det er det faktisk også. Du køber dem. Forstår du, der findes folk på internettet, som har meget store e-mail-lister. De her e-mail-lister, de er kategoriseret efter interesser, og du har mulighed for at købe disse e-mail og sende din eller dit forretningstilbud til netop disse mennesker. Det andet, som kræves for at tjene penge online, det er at være vedholdende. Det vil sige, at når du først har sat markedsføringsmotoren i gang, så skal du blive ved med at føde den. Med andre ord, når du har startet med at købe e-mailadresser, som du præsenterer for din forretningsmulighed, så skal du fortsætte med det. Og hvorfor skal du så det? Fordi det her udelukkende handler om tal. Ser du kun en lille procentdel af de e-mails, du køber, vil ende med at kigge på din forretning, og kun en lille procentdel af dem, som kigger på din forretning,
vil ende med rent faktisk at deltage i din forretning. Men det er sådan set helt okay, og det er det af to årsager. For det første, så køber du ikke disse e-mail for dine egne penge, når du deltager i min plan. Og for det andet, så vil dem, som ender med at deltage i din forretning, give dig en fast tilbagevendende indtægt måned efter måned. Så lad os dykke ned i selve planen. Planen består af 3 forskellige programmer. Du skal deltage i alle 3, og du skal kombinere dem rigtigt for at få planen til at virke. Først lige en kort beskrivelse af de 3 programmer. Programmerne hedder LikesXL, Skinny Body Care og MLM Leads. LikesXL er det program, som skaber den indtjening, der skal til for at få de 2 andre programmer til at køre. LikesXL er et såkaldt revenue sharing program. Det vil sige, at du tjener penge ved blot at kigge på annoncer. Fordelen ved LikesXL er, at du kan lave penge uden nødvendigvis at skulle involvere andre i din forretning. Jeg er her gået ind på backoffice på mit LikesXL-kontor, og det er ikke fordi, jeg skal komme med en uddybende forklaring om, hvordan det hele virker. Jeg skal bare ganske kort highlighte, at det drejer sig om, det er at gå op her og klikke på annoncer, se på 10 af dem hver dag, og i det øjeblik, man har gjort det og har købt det de kalder PR-pack til 50 €, så vil LikesXL udbetale overskudsdeling fra alle de investerede annoncekroner, der er på den her platform, blot fordi du har kigget på 10 af annoncerne. Og det betyder, at når du har købt en PR-pack, så som vi kan se her, så har jeg været med i nogle måneder, nu 7-8 måneder, og jeg har fået samlet 589 af de her packs sammen. Det betyder, at hver halve time, der genererer hver af disse packs en lille smule overskudsdeling, som bliver placeret herinde, og man kan se, at på nuværende tidspunkt vil jeg faktisk være i stand til at trække 2.039,79 € ud, og det er netop disse penge, vi skal bruge til at føde denne plan, denne markedsføringsmotor, som jeg her efterfølgende vil tale om. Det andet produkt er Skinny Body Care, og Skinny Body Care er et vægttabsprodukt. Jeg kan allerede høre, at der er nogen, der sukker, men det jeg godt vil highlighte, det er, at grunden til, at jeg har valgt Skinny Body Care, det sådan set ikke primært er på grund af produktet. Men fordi Skinny Body Care har lige præcis de online-værktøjer, vi skal bruge for at promovere vores forretning til alle de e-mails, som vi efterfølgende kommer til at købe. Her er jeg gået ind og vist et billede af den salgsside, som alle får stillet til rådighed gratis, så snart de er med i Skinny Body Care. Som man kan se heroppe, så er det Kim Jacobsens website, og det betyder, at i det øjeblik, at jeg har købt nogle leads for de penge, der bliver genereret, som er en del af planen inde på LikesXL, så kan jeg simpelthen føre dem alle sammen herhen til den her salgsside. Når de udfylder navn og e-mail, så sker der det forunderlige, at alt markedsføring af Skinny Body Care, det bliver overtaget af Skinny Body Care. De sørger for at sende e-mails ud på mine vegne. Alle dem, som har været inde og udfyldt den her side, for at vide, hvad firmaet drejer sig om, hvor gode produkterne er, hvordan markedsføringsplanen, kompensationsplanen fungerer. Og det betyder, at jeg kan læne mig fuldstændig tilbage og bare sørge for én ting, og det er at drive nye mennesker hen foran den her side og få dem til at fylde de her 3 informationer ud, så kører min forretning fuldstændig på automatik. Og det er derfor, at jeg har valgt Skinny Body Care som del 2 i planen. Der er ingen firmaer derude, som har så stærke markedsføringsredskaber som Skinny Body Care. Den tredje del af planen hedder MLM Leads, og det er der, hvor vi køber vores e-mails, eller leads, som det også hedder. Husk, når jeg siger e-mail, så mener jeg i virkeligheden rigtige mennesker, som har givet udtryk for, at de ønsker at starte en online forretning. Jeg er her gået ind på MLM Leads backoffice, og det eneste, man kan se herinde, og det er sådan set også det vigtige, det er, at herinde kan man vælge forskellige pakker af leads. Og den første, vi kommer til at køre ifølge planen her, når vi følger planen, det er, at vi kommer til at trække penge ud fra LikesXL og købe vores første 40 leads, altså 40 kliks hedder det på sproget herinde. Og det betyder, at 40 mennesker får præsenteret vores salgsside i Skinny Body Care, og nogle af dem vil kigge på den, nogle af dem vil udfylde deres data og dermed blive et prospect, som det hedder, altså have vist, at de er interesseret i den, og nogle ganske få af dem vil rent faktisk gå ind og deltage i forretningen og købe nogle produkter. Så
Det var tredje del af planen. Vi springer videre til en kort beskrivelse. Det var en kort beskrivelse i 3 programmer. Så det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have kædet dem sammen. Så jeg har været lidt inde på det allerede, men nu tager vi lige og kører det igen en gang til, så jeg er helt sikker på, at du forstår, hvordan det hele er kædet sammen. Det første du altså gør, det er at melde dig ind i Like Excel. Her køber du det antal PR packs, som du har råd til. Hver PR packs koster 50 euro. Hver dag kigger du på dine 10 annoncer ind på siden, og det giver dig så automatisk ret til at modtage overskudsdeling fra firmaet. Det overskud, du modtager, det bruger du til at købe nye PR packs for. Ideen med at starte op på den her måde, det er, at du stille og roligt kan arbejde dig op til 10 af de her PR packs. Eller du kan selvfølgelig vælge at gå ind og købe disse 10 packs med det samme. Du vælger simpelthen den løsning, der passer til dit budget. Så uanset hvad du vælger, så er dit første mål at nå til 10 PR packs. For ser du, når du har 10 PR packs i din Like Excel forretning, så kan du regne med følgende månedlige indtægt. Hver PR packs giver omkring 0,4 eurocent per dag i overskudsdeling. Du har 10 packs, det er gange 10 og gange 30 dage i en måned. Det giver dig en indtægt per måned, når du har nået 10 packs på 120 euro. Når du har nået dertil, så tager du 50 euro ud af dit Like Excel-kontor, og så køber du en position i del 2 af planen, nemlig Skinny Body Care. For at starte en position i Skinny Body Care, så skal du købe produkter for $60 per måned. Nu ved jeg godt, at jeg svinger lidt mellem euro og dollar, men det er fordi, du får udbetalt provision i Like Excel i euro, og du skal købe produkter i Skinny Body Care for dollars. Men det passer udmærket sammen med 50 euro og $60. De $60, dem tager du selvfølgelig fra indtjeningen i din Like Excel-forretning. Produkterne kan du selv anvende, det gør jeg selv, og jeg har stor glæde af dem. Du kan også vælge at sælge dem, det er fuldstændig op til dig selv. Det du skal forstå med hensyn til Skinny Body Care, det er, at jeg har valgt det her firma, fordi de har de mest professionelle markedsføringsredskaber og en meget lukrativ kompensationsplan. Derfor så skal du betragte din månedlige udgift til produkter som en nødvendig forretningsomkostning for at få del i den kompensationsplan, som er en del af min plan. Men husk på, at denne forretningsomkostning kommer fra din indtjening i Like Excel og ikke fra dine personlige midler. Du fortsætter med at købe PR packs i Like Excel til du når 20 PR packs, så laver du ca. 240 euro per måned. Og så går vi ind i tredje step. Nu tager du igen $60 ud til at købe dine Skinny Body Care produkter, men nu kan du også yderligere tage $50 ud til at købe dine første 40 leads i MLM Leads. Og de leads, du køber i MLM Leads, dem præsenterer du for din Skinny Body Care forretning. Det gøres meget simpelt ved simpelthen at sende alle leads, du køber i MLM Leads, hen til den salgsside, som du så lige før, og som du gratis får stillet til rådighed som medlem af Skinny Body Care. Jeg har ligesom lavet en lille tegning her, der kan illustrere det. Vi starter altså som sagt med en Like Excel-forretning, hvor vi køber de packs, vi nu har råd til. Vi begynder at se på vores annoncer, vi bygger stille og roligt revenue share op, og de her packs begynder at generere os penge. Når vi når de 10, så trækker vi de første 50 euro ud, $60, og dem går vi ind og bruger til at købe vores position i Skinny Body Care. Så har vi adgang til alle hjemmesiderne, og vi har mulighed for at starte nye folk op i Skinny Body Care, så nu er den ligesom låst. Vi fortsætter så med at klikke på annoncer over i Like Excel, vi fortsætter med at købe flere PR packs for det revenue, vi får ud af at klikke på annoncerne, og når vi kommer op på 20, jamen så har vi penge nok til dels igen at købe vores månedlige produkter i Skinny Body Care, men nu også mulighed for at gå helt herover i den sidste del af planen, nemlig MLM Leads. Der går vi så ind og bruger $50 til at købe vores første 40 leads, og alle disse leads sender vi ind til salgssiden i Skinny Body Care. Og som I kan se, så har vi nu skabt en motor, der går lige så stille rundt i sig selv. Alle de penge, der skal bruges for at holde den her motor i gang, de genereres over i Like Excel, og det styrer vi fuldstændig selv. Vi behøver ikke tale med nogen som helst mennesker. Vi går bare ind og bliver ved med
at se på vores annoncer, købe vores PR packs og bruge overskuddet til at holde de 2 andre forretninger kørende. Så ligesom for at sætte hovedet på sømmet her. De penge, du tjener i LikesXL, det bruger du til at starte din Skinny Bodycare forretning og til at købe nye leads i MLM Leads. De penge, du tjener i Skinny Bodycare, den putter du i lommen. Du har nu den perfekte markedsføringsmotor, hvor det eneste, du skal gøre, er at føde nye leads ind i din Skinny Bodycare forretning. Når nye folk kopierer den her plan, så vil du få kommission fra både LikesXL, fra Skinny Bodycare og fra MLM Leads. Og det vil du gøre, fordi du har et referencelink, du kan sende ud, således at når folk tegner op i LikesXL, så vil du få kommission hver eneste gang, de køber en pack. Du får naturligvis kommission hver eneste gang, en af dem, du sætter i gang med Skinny Bodycare, køber et månedligt produkt. Og endelig, så vil du også få kommission, fordi du har et affiliate-link inde i MLM Leads, så der vil du få kommission hver eneste gang, en af dem, du viser den her plan, køber deres leads i MLM Leads. Du vil få 10% i kommission, hver gang de køber leads. Så du har altså 3 forretninger, som alle 3 giver dig kommission. For at dele den her 3-trins salgsmaskine, så sender du simpelthen bare linket til den her YouTube-video i en e-mail til alle de mennesker, du har fået med i din Skinny Bodycare forretning. De vil alle sammen være interesserede i at vide, hvordan de kan skaffe sig indtægt til at købe flere leads ind til deres Skinny Bodycare forretning, så de kan få den til at vokse på samme måde, som du gør. Du kan se mailen på alle dem, som har valgt at deltage i den Skinny Bodycare forretning, så det er ikke noget problem at sende dem den her video, hvis du så ønsker. Det er ikke nogen nødvendighed, men hvis du ønsker at gøre det, så kan du gøre det. Lad mig lige tilføje, at jeg selvfølgelig også laver den her video på engelsk, således at du kan sende en video til dine engelsktalende kunder. Det er selvfølgelig fordi, at de fleste af de leads, vi køber i MLM Leads, er til engelsksprogede lande. I mailen skal du selvfølgelig blot huske at påføre linket til både din LikesXL, Skinny Bodycare og MLM Leads forretning, således at du er sikker på at få kommission, når de pågældende tegner sig op og foretager deres køb. Jeg håber, du har forstået det budskab, jeg ønsker at formidle med den her video. Jeg ønsker at give dig en mulighed for at komme til at stå økonomisk stærkere ved at give dig, hvad amerikanerne kalder multiple income streams. Altså indtægt fra flere forskellige parametre, fra flere forskellige forretninger, som styrker vores position. For skulle en af dem falde sammen, så kan vi meget hurtigt erstatte den med en anden, og vi har hele tiden en maskine, som kører på grund af, at vi har 3 ben at stå på. Den her plan, den vil simpelthen gøre dig i stand til at skabe indtægter fra 3 forskellige platforme, og det kommer til at ske på fuldstændig autopilot. Det eneste, du skal gøre, det er at sørge for at klikke på dine annoncer i LikesXL, blive ved med at købe de her PR packs, som kan blive ved med at skabe dig et større og større revenue share inde på den platform. Tag nogle af pengene ud hver uge. Sørg for at holde din Skinny Bodycare forretning kørende ved at købe de månedlige produkter, og føre midler fra LikesXL over i MLM Leads, hvor du køber den pakke, du nu har råd til, og du vil meget hurtigt være i stand til at købe større og større pakker. Det vil sige, at du får billigere og billigere leads, for jo flere leads man køber på en gang, jo billigere bliver hver enkelt leads. Så længe du føder maskinen på den måde, som jeg har illustreret, så vil du have 3 indtægtskilder på autopilot. Og det er uden, at du behøver at investere en formue for at tjene en formue. Jeg har bare tilbage at sige tusind tak for din tid. Har du spørgsmål, så kontakt mig endelig. Og så har jeg bare tilbage at sige, ha' nu en rigtig vidunderlig dag. Tak.